eller hvad er din holdning til mobning? Jamen, min holdning til mobning er, at vi stadig har en masse børn i Danmark, som bliver mobbet hver eneste dag. Så det er noget, der skal gøres noget ved. Så det er et problem, der har eksisteret i mange hundrede år. Så længe der har været fællesskaber i verden og i universet, så er der nogen, der har følt sig udelukket fra fællesskabet. Så det er noget, der har eksisteret altid, men fokuset har aldrig været større. Så der har aldrig været snakket så meget om mobning, som der bliver i dag, og det er jo rigtig fint. Og der findes jo heller ikke en folkeskole i Danmark, der ikke har en mobbepolitik eller en trivselspolitik. Hvorfor tror du, mobning kan opstå? Jamen, det er meget komplekst. Indtil for nylig, så mente de fleste mennesker, at mobning opstod, fordi der var et ondt menneske, og der var et menneske med et lavt selvværd. Det onde menneske var mobberen, og den person med det lave selvværd var mobbeoffer. Der var en svensk forsker, der Ulf Eos, og der er rigtig mange folkeskoler, der stadig tager udgangspunkt i hans teorier, men det er for længst blevet modvist, at det foregår slet ikke. Mobning kan opstå på mange forskellige måder. Mobning, at mobbe nogen, er faktisk også at skabe et fællesskab. Hvis man er 2-3 stykker, som taler grimt, ondt, dårligt om et andet menneske, så har de faktisk noget sammen. Og det kan faktisk være et enormt stærkt bånd, og det kan være enormt dejligt at have noget sammen med nogle andre mod nogle andre. Så det kan det være. Mobning kan også opstå, som der var en dreng, der fortalte mig, at hans eneste overlevelseschance i klassen var at blive mobber. Fordi han var ikke særlig god i skolen, og han var ikke særlig god til sport, men så kunne han blive mobber. Ja. Og det var han rigtig god til, fandt han ud af. For det er også et talent at have, at være god til at mobbe. Så har jeg også hørt om nogen, som er flyttet skole, fordi de er blevet mobbet. Og så kommer de ind i et nyt fællesskab og finder ud af, at hvis hun gerne vil være med i den pigegruppe, så skal hun være med til at mobbe en af de andre piger, for overhovedet at blive lukket ind i pigegruppen. Og så fra at have været en mobbeoffer, så er hun pludselig blevet mobber. På trods af, at hun ved, hvilke konsekvenser det har. Så det er overlevelse nogle gange. Og hele min mission er jo, at mobning handler om, at det er hele fællesskabets problem. Ikke bare 2 mennesker eller 3 mennesker. Det er hele klassen, der er ansvarlig for at stoppe mobning. Og alle forældrene. Og alle lærerne. Der er også mange forældre, der mener, at det ikke er deres problem, hvis ikke deres barn bliver mobbet. Men min mission er jo, at man som forældre også skal tænke sig rigtig godt om, hvordan snakker vi om de andre børn i klassen? Hvordan modtager vi, når vores børn kommer hjem og taler grimt dårligt om et andet barn? Så er der mange forældre, der siger, skal du bare lade være at tale til hende. Hold dig væk fra hende. Så er man stille og roligt som forældre med til at ekskludere et andet menneske fra fællesskabet. Forskningen viser, at det allervigtigste for børn og unge, når de går i skole, det er at være en del af et fællesskab. Ja. Det er vigtigere end alt andet. Mener du, at der er nogle måder at... Hej Tove. Hvad vil du sige? Hvad vil du sige? Jeg vil bare sige, at du overkører ind. Okay, det er godt, Tove. Vi filmer lige. Hej. Det var min svigermor. Men mener du, at der er nogle måder at forebygge mobning på i så fald hvordan? Jamen, det er jo helt klart det, som jeg har sagt før. Det er fællesskabets betydning. Simpelthen at styrke de sociale værdier i klassen. Sørg for, at man har en klasse, hvor der ikke er ensomhed. Sørg for, at man har en klasse, hvor man ikke vogter på hinanden. Sørg for en klasse, hvor der er tillid til hinanden, hvor man kan stole på hinanden. Og hvis der er alle de her værdier, og man har rummelighed for hinandens forskelligheder, sådan som jeg kan forstå, I har det i jeres klasse, så er det ekstremt sjældent, der opstår mobning, fordi det bliver bremset længe inden det opstår. Ja. Der kan nemt opstå drillerier. Det er helt normalt, at man smådriller lidt her og der. Men derfra til det bliver til mobning, det er alligevel et skridt. Og hvis man er i en klasse med en god kultur, og plads til rummelighed, så når drillerierne aldrig at udvikle sig mere ind til lidt drillerier. Ja. Og så er det ikke mobning. Okay. Fordi drillerier er en del af livet og hverdagen. Men man kan gøre drille på en kærlig måde. Og der er mange måder at have det sjovt med sine venner. Det er også at tage lidt fis med hinanden. Men man skal bare vide, humor er enormt vigtigt. Det er vigtigt at have det sjovt sammen. Det er vigtigt, at man selv tænker over, hvad kan jeg gøre for fællesskabet har det godt. Så man alle sammen kigger ind i sig selv. Ja. Er der noget, jeg kan ændre på inde i mig, for at den her klasse skal fungere? Men til gengæld er det også vigtigt, at man finder ud af, at det ikke altid, at humor rammer på samme måde hos alle. Og vi har faktisk lige haft en case i min yngste sønnerklasse, hvor vi simpelthen måtte diskutere humoren i klassen, hvor der var faktisk nogen, der blev rigtig ked af en humor, drengen havde, som var meget rå og meget voldsom. Men inden for drengegruppen,
der var det super cool, og de havde det fedt med det, men der var simpelthen nogle af pigerne, de brød helt sammen på det. Og det skal vi også lære som mennesker. Der er nogen, der godt kan lide, man siger, hej din idiot, og så synes det er lidt sjovt, og så er der nogen, det rammer virkelig dybt. Ja. Og så er det jo enormt vigtigt, at man siger fra, hey, jeg er ikke så vild med at blive kaldt idiot, eller skildpadde, fordi man ikke kan løbe så hurtigt, eller sådan noget. Ja, det er muligt, sådan en lille øgenavn, man får en dag ude på fodboldbanen. Men hvis man ikke synes, det er sjovt længere, skal man lære at sige, prøv her, nu synes jeg faktisk ikke, det er sjovt at være, for jeg vil faktisk gerne løbe lidt hurtigere. Jeg vil gerne være leopard. Kan du kalde mig leopard og sådan noget? Jo, så kan jeg. Men igen, hvis man hører og ser, der sker noget, og man kan se nogen, der bliver mere og mere ked af det, grib ind. Mit mål er jo, at vi alle sammen skal blive mere aktive mennesker. Vi skal blive bedre til at gribe ind, når vi kan se, at der sker uretfærdigheder, og vi kan se nogen, der bliver mere og mere ked af det. Ja. Kan man snakke om bestemte mekanismer, der sætter i gang, når mennesker mobber? Jamen det er mønstre. Altså det er mønstre, der opstår, og som jeg har fortalt før, det er meget komplekst, og det kan opstå på 1000 forskellige måder. Den nyeste forskning viser også, at mobbere rent faktisk ikke er specielt vilde med at gå i skole. Det troede man indtil for nylig, at mobbere elskede at gå i skole, for så kunne de gå og mobbe. Mobbere er faktisk, viser forskningen, tit ikke ret glade for at blive undervist. Men mobbeoffer, de vil faktisk rigtig gerne modtage undervisning. De kan bare ikke lide at gå i skole, fordi de ikke har det godt over skolen på grund af mobberne. Så ja, hvad kan man gøre? Man kan måske, hvis man har en klasse med nogle mobbere, finde ud af, hvordan de bedre kan falde til i undervisningen. Måske skal de have noget hjælp i matematik eller noget andet. Og så øge bevidstheden omkring fællesskabets betydning, simpelthen ved at lave øvelser, ligesom jeg lavede med min 8. X, hvor jeg lavede tonsvis af øvelser med dem. Ja. Og satte hele tiden tanker i gang i dem. Først havde vi en diskussion om, hvad er det for en klasse, hvordan er jeres klasse i dag og sådan noget. Det var helt tydeligt, at det var en klasse, som havde nogle problemer. Det var også en powerklasse, der var enormt meget energi i den, og en energiklasse er også en super fed ting. Men energiklasser kan også tippe over at blive til en mobbeklasse desværre. Der var jo 5-6 elever, der var gået ud af klassen, inden jeg kom ind i den, og den ene af dem, hun var blevet mobbet baglæns ud af døren. Og det var så følsomt, så jeg måtte slet ikke snakke om det. Det var simpelthen et af kravene for, at jeg overhovedet måtte være i klassen for skolens ledelse, at jeg ikke måtte snakke om det her, og den her pige. For jeg var jo enormt nysgerrig på at snakke med klassen og høre, hvad gik der galt? Hvorfor blev hun lige præcis mobbet? For det viser det jo, at de faktisk enormt gerne vil snakke om det. Og det vigtigste er jo, når man gør noget dumt, at man stopper op og lærer af det. Fordi vi gør alle sammen noget dumt. Vi kommer alle sammen nogle gange til at sige noget forkert. Nogle gange kommer man bevidst, ubevidst til at sove nogle mennesker. Og det vigtigste er, at man lytter, hvis en føler sig såret og tænker sig om, i stedet for at sige, jo, det er dig, der har et problem. Nej. Jeg prøver virkelig som menneske, hver gang jeg har en eller anden konflikt med nogen, i stedet for at tænke, at den anden har et problem, så prøver jeg at tænke, hvad kan jeg ændre i min adfærd, sådan så vi løser det her. For tit sker der de mirakler, men når man selv ændrer sig og flytter sig, så flytter den anden med. I stedet for at man går og venter på, at et menneske skal ændre personlighed, fordi det kan tage lang tid, og det er ikke sikkert for at ændre personlighed. For det er ikke alle personer, man bliver forelsket i verden. Sådan er det. Ja. Men vi kan lære at respektere alle.